Nå, Brian? men jeg optager. Hej, og ja, hvad så, Gix? Filmer du? Ja, jeg filmer nu. Filmer du nu? Ja, jeg filmer nu. Hej! Hej! Hej. That's you. Hej. Jeg har et spørgsmål. Hvad? Hvorfor tog jeg skade? Hvad er dit spørgsmål, Maja? Nå, hvis man smadrer en inderkasse. Du skal... Forsvinder den så? Skal jeg silk touch på den? Hva? Altså, silk touch på din pickaxe, så kan du tage den. Nå. Hvorfor der... Jeg har lavet en kælder med en lille stald i til mine dyr. Jeg ved at fange dyr. Jeg mistede jo et æsel i går. Ja, det forsvandt. Mystisk. Ja, simpelthen har fanget mig et nyt. Jeg har ikke noget navn til den her. Jeg kaldte den Brutalis. Men fordi den forsvandt, så har jeg været ude at finde ham her. Det er Brutalis, den anden. Og så var jeg egentlig på vej ud for at finde kæreste til ham, men så rendte mig og jeg ind i de her æsler. Og så nu har jeg et æsel. Jeg skal få et navn til den, så skriv en kommentar, hvis I har en god idé til et navn til ham. Det er også en dreng, det her. Eller det, han er sådan intet køn-ish. Kan du se penge i den? Men jeg kan hvad? Hvad ser du pæk? Jeg kan nemlig ikke se en diller, så jeg går ud fra, at det måske er sådan en... Nå, der var du! Din lille svin-gex! Hvad fanden? Din lille røvhul! Hvad har du gang i herinde? Hvad er det her for noget? Det er sgu ikke skid, mand. Hvad snakker jeg? Hvad fuck? Hvad er det for noget pis, du har gang i her? Du bare smadrer dig igennem muren. Hvad er det for en kiste, der står her? Det er min gamle diamantkiste, jeg havde gemt dernede. Mm-hmm. Hvis der er diamanter i, så er det Brians. Ja. Det er min genvej, det her, Brian. Du skal slet ikke bare gå ud herfra. Det er mit område. Det er mig, der ejer helt til den væg her. Det er ind til væggen! Ikke igennem den! Nej, dit svin. Nå, men jeg sidder sammen med City Dragon, A.K.A. Palle, Gagsby Gaming, A.K.A. Røvhullet, Miss Vore, A.K.A. Maja, og Promic 2, A.K.A. ham, der er ved at blive kvalt, as we speak. Nå ja. Fordi han ikke tager, han har ikke ilt nok i sit rum, han må at sortere det ud. Det er fucking vildt! Han sidder i sådan en luftklokke. Du kan ikke tænde lighteren, du prøver heller ikke. Nej, der er lidt tør for luft. Jeg kan godt høre ham begynde at sidde og hive lidt efter vejret derinde, nemlig. Oh, det er også smart at sidde i et lille lukket kontor med en gasvarmer, og så bare sidde og chille derinde. Jeg har kraft i min gas her. Altså, plutonium, jeg ved ikke, hvad den bruger. Altså. Ja, det er plutonium. Tror du, det er atom? Det er rent plutonium, han kører på. Han kører på atomkraft. Dux ejer PT867 diamanter, Prince of GH og Brian Trøv. Hvad? Hvad? Jeg troede, du havde set det skilt. Det havde jeg overhovedet ikke. Altså, Gekson, han er træt af, at folk de går i hans kiste, så han har lavet en eller anden sikkerhedsanordning, som jeg ikke lige helt kan regne ud. Men jeg regner med, at han viser den frem i en af hans videoer, så skal jeg nok lue. Hvad fanden, hvordan kom du igennem der? Se, jeg kan ikke... Du smadrer bare hans billede. Nej, man smadrer ikke ting, vi ikke griefer her. Hvad lavede han der? Han er nede i hånden. Smadrer en torch på den? I did it! Ah, okay, nu forstår jeg. La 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 la. De fucking asshole, Brian, de fucking asshole, man laver det, fuck. Ja, vi skal sove i køj i seng, gangs. Se min røv. Du skal ikke kigge min røv, dit svin. Fanden er det for noget, det her. Nå, men der er sket meget herinde. Jeg har fået bygget ret meget på mit hus. Der var jo en gut, der i kommentarerne på sidste video skrev, at min facade lignede et sådan tre par trusser. Nej. Og det har de jo egentlig ret i. Det er faktisk rigtigt. Det her er et par mormortrusser. Det her er et par sådan... det er sådan mere G-strenge, vi er ude i her. Og det her er sådan et par små tanker. Thong, motherfuckers, med en enkelt en lille snor, der går op imellem og river ballerne. Så det er dejligt. Så vi har lidt til enhver anordning. Eller enhver anledning hedder det. På forsiden af det er jo fordi, det er mine trusser. Så. Ja, det er så det, jeg har ved siden af min flotte kvartsbygning. Lortebygning der, med tre pigmenter, der sådan skifter oven over hinanden. Det er mærkeligt, det der. Måske, det ligner ikke pis. Jamen, der står G, altså, der er stadigvæk en forkortelse for gamerhuset på din by, så jeg ved ikke. Ej, nej. Det kan jeg se, at der står G. Oh. Helt tydeligt. Ej, så går du ned og ringe til børnestyrelsen. Hvad har I andre gange i, gutter? Vi kan godt se på mig. Maja, hun er i gang med at bygge noget husværk. Palle, er du også... Var du begyndt at bygge sådan op ovenpå, eller hvordan var det?
Ja, men jeg er bare i gang med at grinde, indtil, hvad hedder det, jeg har lige til en timelapse til at lave mit hus på. Ah, fedt. Wow, jeg mangler en enderpearl, så er jeg ude i jagt efter enderpearls. Jeg går lige op og kigger på dit hus, Maja. Okay. Her skal Maja bo, og her står hyggen og Lukas Nielsen og hygger sig. De står i gang med at lave et nyt gangstrap-album, det bliver pissegodt. Lækkert. Og så har vi indgang her. Jeg kan faktisk rigtig godt lide det, Maja. Jeg synes, der er et eller andet, over det. Det er sådan, det er højt til loftet, det er bad, det er en kvindes værk, der står livet er skønt på væggen, og det... Ja, det er rigtigt. Altså, kan lige vise det? Noget nuttet optimistisk noget. Fanden er det for noget bræk? Jeg skal ikke lige skifte det? Det sørgelig, du fjerner ikke det der, og sætter noget andet. Jeg lover dig, Maja, jeg fjerner ikke dit skilt. Okay? Og du putter ikke noget andet ind, vel? Nej, jeg fjerner ikke dit skilt. Jamen, du skriver noget andet, gør du? Jeg kan ikke skrive noget andet, når dit skilt, det er der. Altså, jeg kan ikke... Hvad fanden er det her? Hvad? Hvad fanden? Hvad er det? Hvorfor har hun den der? Det skal vi lige undersøge. Hvad nu? Hvad laver I? Hvad er det her? Det er en dør til huset. Du har dør ud til alle mændene på serveren, skat. Hvad er det for nu? En dør over til mig, og en dør over til huset. Bor huset heroppe? Ja. Og så er det sådan en envejsdør, så man kan kun... Man kan kun komme... Så, okay, slap af. Han er alligevel... Det er sgu da et meget fedt spot, han har valgt egentlig. Bare søren i brudtid. Åh, oh, kan du se den der snor, der bokker, Brian? Snor, der bokker? Det kan du ikke kigge ud over... Nej. Jeg er ikke sikker på, jeg helt ved, hvor jeg skal kigge hen. Ah, men det er rimelig åbenlyst. Nå, det er kun mig, der kan se det så. Det er nogle gange så... Fordi at hesten har stået for tøjet hos Prom, ikke? Og Maja, hun har den for tøjet hos sig nu. Så tror det stadig, snoren er hos Prom. Så er sådan en snor, der går igennem hele lortet, eller hvad? Ja, det forsøger sådan at generere snor på tværs af hele mappen. Det er meget sjovt. Nå, ja. Kun mig, der kan se det. Bare, det ved ikke, hvor fanden det er. Det er jo heldig. Stof, vi sprøver af. Har du set det skilt, Prom har lavet på din fiskefarm, Brian? Hvad? Ja, det så jeg godt. Det har jeg fjernet, så det skal vi ikke kigge på. Det bryder jeg mig ikke om at snakke om det der. Det er da ubehageligt. Det skal jeg da være lidt om. Ja, det var jeg ikke helt tilfreds med, sagde jeg. Nej, jeg synes det var tarveligt. Jeg blev da ked af det, da jeg kom ind og så, at der stod jeg lige nede pis. nej! Oh shit. Stod du lige nede pis hele vejen ned ad skiltet? Det var relativt ubehageligt, vil jeg da sige. Ja, ah, det var også noget pis, Prom. Så du fandt slet ikke den, der pissede deroppe også? Nej. Er der en, der har pisset deroppe? Deroppe. Op i min fiskefarm. Men hvad er det forresten for et skæg, dit Minecraft-karakter har? Det er stupe. Det er sådan noget lyserødt noget, ja. Nej, det er bare fordi, at da han barberede sig sidst, så krassede han lidt dybt. Jeg har lavet mig en fiskefarm, ligesom de andre gutter, og det er fordi, den er god at have. Jeg kan se, at der er nogen, der har flækket min fiskesnøre, eller min string af der. Og måden, den ligesom fungerer på, det er, at man stiller sig her. Skal I finde den? I har garanteret set det over i Gags, men lad mig lige vise jer det alligevel. Der har jeg min fiskestang. Og det gode ved den her fiskestang, det er jo så, at den har Unbreaking 3, Mending og Lock of the Sea 3 på. Og så stiller man sig her, højreklikker, og så skal man bare holde højre muskelknap i den. Det man så kan gøre, det er, at man kan ligge, jeg ved ikke, en askebær eller en polak på sin mus. Og så kan man gå AFK, og så gå væk fra computeren i 12 timer, eller hvor meget man nu sover. Og så, jeg plejer så at lade min au pair stå og holde musen nede i de 8 timer. Det er også derfor, jeg sagde polak. Ja, jeg er godt nok ved at være træt af at holde på den. men det gør så, at den dropper en hel masse random ting. Nu har jeg så ryddet ret godt op i det, men alle de her bøger har den droppet. Jeg lige prøver sådan at køre hen over, så I lige kan se, hvad vi har fået af gode serier. Har du noget godt shit, jeg kan køre der, Brian? Nej, det er egentlig ikke sådan så vildt. Der er noget sharpness og noget protection, noget fire protection, men det er ikke noget vildt. Men så har jeg den der. En mending-bog. Det er rart. Har du bogen stadigvæk i bogform, Brian? Mm, det har jeg nemlig. Og så har jeg... Han venter på en særlig lejlighed, eller for bare for at tværte op i hovedet på dig? Ja, det er egentlig... Indtil videre, så er det egentlig bare for at tværte lidt ud i ansigtet på Gex. Fordi han vil så gerne have en mending på, så den har jeg i. Ej, hvor hyggeligt, Palle. Jeg har lige fundet dit skur. Nej! Sikker på, det er Palle, så ikke Bennys. Jeg vil bare gerne have det. Palle, ja, Palle har lavet et skur ude i skoven. Ja, det er mit hemmelige skur. Jeg har også fundet det. Hvad siger du, Gex?
Jeg gerne købe det her. Du kan købe det her. Jeg vil gerne byde 800 diamanter for den mendingbog der. Altså nu er det nærmest... Nej, 810, synes jeg. Det er meget mere passende. Okay. Er der ikke nogen... Privat også. Nogen, der ved, hvor han er en ender, mand. I... End? Om natten. End. Har du også en, Prompts? Jeg har en her med power... Power... Hvad er det, 4? Jeg har en enderpøl, du kan tage, hvis det er. Men hvordan... Åh, oh, hvad er det, du med øvelingsperson? Skal vi se her. Nu flytter hun med Palle. Hun er fuldstændig umulig. Ja. Jeg hører sådan rygter op fra min fiskefarms passerne, der er sådan en med tårns på vej. Hvad det? Ja. Gik sådan, at han er rigtig, rigtig lider lige efter at få en Thorns 2 mere, så han kan være rigtig klam. Jeg skal have to. Hvad er det, du har Thorns 2 på lige nu? Bukser og sko. Ja, bukser og sko. Så det går sådan generelt sådan jævnt ondt, når man slår ham. Planen er så, at han også skal have Thorns 2 på sin chestplate og på sin hjelm, så det går rigtig fucking ondt, når man slår ham. Jeg er ude ved skuret, jeg kommer lige ind. Det gode er, så kan du ikke blive AFK dræbt af mobs, fordi de faktisk dør af at slå på dig, ja, inden de når dræbt. Altså, ikke ja. Dine skuret lige nu. Nej, jeg er ikke i skuret. Du er ikke i skuret? Nå. Men sådan skal det ikke være jo, for de der bøger der, de er ikke åbenbart mere sjældent mending, de der thorns. Jeg skal også bruge mending-bogen, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre mig selv, Brian, min dødsel bliver fucked. Er du oppe ved dig? Det er ikke nemt, det er ikke nemt at være guds. Ja, jeg er oppe ved mig. Det er det sgu ikke. Jeg ligger i nørste kist. I har det hårdt i to, hva'? Sæt lige min arme til, når min hår lige er pis. Ja. Og hvis der er nogen, der gerne vil se hans nøgne krop, så kan de gå ind og se hans vlog. Skal bare gå ind på Instagram-profilen Exposing GXP Gaming. Så kan I se. Det er Brian, der hoster den. Ja, det er mig, der hoster alle de der forskellige nogen. Eller, det er det så ikke, men det kan vi godt lege, det er fint nok. Jeg prøvede at score dame på et tidspunkt, så jeg lagde billeder op min forholdsvis tynde, men meget muskeleksponeret overkrop. Det kan jeg faktisk godt huske, jeg tænkte sådan, hvad fanden har en gang i den bot nok? Det er det, som, det er det, som spørger Kasper i gang med nu. Prøv at score damer. Men det virkede, Brian. Jo, det var os. Filausen skrev en halv time senere. Er derfor, hun har vendt den mod dig? Ja. Åh, gud. Ej, nok om pis i Brians video. Nej, det, så, det er dejligt pis i min video. Jeg synes, det er sjovt. Og det lader os til, at folk derude synes, det er sjovt. Jeg er rigtig glad for den fantastiske modtagelse, Gravet Hul-videoerne her har fået på kanalen. Det er jeg fandme glad for. Også selvom jeg udmærket godt ved, at det er fordi, der hovedsageligt bare bliver snakket mega lort om alting. Det er fint. Det gør mig sgu ikke noget. Jeg synes det er altid også. Spørgsmålet er, om jeg skal have lavet mit kistevæg her en højere. Det kan jeg helt finde ud af. Ja, fuck det. Nej, men jeg kan lige tage en tur. Vi havde deroppe, der havde vi fiskefarmen helt oppe i toppen. På de andre etager her, der har jeg ikke fået lavet noget som helst nu. Jeg kan lige prøve at bakke op ad trappen, så I kan se. Og planen er sådan lidt, at jeg sådan vil prøve at indrette det hele en anelse. Jeg ved ikke præcis, hvordan der vil ledes. Jeg vil have det. Jeg ved ikke, jeg skal have et eller andet her oppe i det her rum. Og noget andet i det her rum og se et eller andet. Jeg tænker umiddelbart måske at lave noget med noget sjov heroppe, med alle de ting, der sådan ligesom bliver droppet ud af fiskefarmen, fordi det er sgu noget godt shit, der kommer ud derfra. Det er sgu dejligt shit, Brian. Det var dejligt, det var sgu da skønt. Det er totalt game-breaking dejligt shit, faktisk. Det må vi kalde OP. Brian, hvad skal du have for den der? For hvad? For den der bog. Jeg tænker 20 stacks diamanter, det må være meget passende. Pas på, jeg ikke ender med at få 20 stacks diamanter og købe det, Brian. Jamen, hvis du har 20 stacks diamanter og giver mig 20 stacks diamanter, vil man så presse de her klubben? Jeg har stadig nederstar. Det vil jeg skide på. Fuldstændig, jeg kan da også hoppe i begyndelsen, hvor du lige snupper på en nederstar, det er ikke noget problem. Nej, jeg troede, du var pisselig glad med dierklubben, Brian. Ja, det er jeg også, men jeg vil udelukkende være formand for at lukke lortet. Det må man, kan ikke lukke den som formand. Det skal afgøres på et møde. Ja, men som formand, så beslutter jeg mig for et møde, når jeg er den eneste, der er på. Det kan man ikke. Der skal minimum være tre deltagere. Der skal minimum være tre deltagere til møderne, Brian. Det er nogle regler. Jeg skal faktisk have lavet... Det er sjovt at sige det, Brian. Jeg er nødt til at lave et regelhæfte, så den første formand for Diamantklubben er nødt til at lave et kæmpe regelsæt, som skal fylde hele væggen, hvor der står, det er forbudt at lukke Diamantklubben. Men skat, så skal du lave det, inden du giver ham diamanterne. For ellers inden er der nogen, der overhaler mig i hvert fald. Okay, jeg skal ned og grinde diamanter, kan jeg godt mærke.
No. You will never get it, Brian. You will never get it. Jeg vil have travlt og få lavet det regelsæt der, så det kommer til at sidde. Ej, jeg har travlt. Prøv ikke. Jeg har legit 871 diamanter. Det er det, jeg siger, du vil have travlt. jeg er nødt til at lave en... Jamen, vi skal få den væg, vi kan lave. Eller skal jeg have en bog? Bare en bog, hvor regelsættet står. Ja. Du skal sidde på tronen. Nu skal vi se, om ikke jeg kan finde mig en... en fortune-bog her. Hvad fanden i helvede laver du her, Palle? Jeg står lige og låner en anmeldelse her. Den er jo næsten gået i stykker, Palle, fra helvede. Undskyld! Skal jeg lade være? Ej, Palle, du tager min XP også nu. Palle! Så bare sprøjter buge ud af den. Ingen grund til at stresse, Palle, det går nok. Ej, fuck! Jeg vil ikke! Palle, du skal... Ej... Hvor er I henne? Jeg er tilfældigvis også pressed for... Kunne du ikke lige have ventet, indtil jeg var færdig? Hvor er I henne? Jeg står sgu da først over i Spider-Farm. Det lyder sådan, de er over ved Gex. Nå, i Spider-Farm. Og den har jeg slet ikke fået vist nu. Der er mange ting. Jeg har slet ikke set halvdelen af, hvad der er sket herinde. Der er sat med skidt meget. Altså, ja, og der er nok også nogen, der vil undre sig lidt, hvor fanden bliver alle farmene af herude. Sådan noget. Men det... En dag jeg lukkede ind, så er det væk. Det er blevet rykket, Brian. Så er der sgu bare blevet lavet... Det er rigtig fint landskab. Ja. Jeg kan virkelig godt lide portalen af. Selvom jeg synes, at vi burde have lavet portalen større. Og bare sådan en kæmpe stor... Doomsgate fra Warcraft af. Præcis. Ja, det var fedt. Vi har jo lavet markerne inde i et lille katakomb. Katakomb, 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 katakomb. Halløj. Brian? Yes. Brian? Yes. Please don't... jeg elsker, man kan zoome ind. Please don't make that... don't do that. I'm not here. The fuck? Fuck dig, man. Fuck you, man. Brian, jeg er nødt til at dræbe dig og tage det lemmeste, no. Du har taget. It's necessary for no. The survival. No, okay, jeg går nu. Jeg lige tager en kigger her, siger du. Okay. Au, lad være med at slå på din fuck! Okay, så det her, det er noget træfra, man har, eller hvad? I guess. Det er Promix have, det der. No. Promix, du ved, de her Dark Oak... Ja, godt lave den til en industriel farm. Dark Oak her, de vokser altså ikke. De skal være samlet fire. Men det er... Det er, fordi det er ikke meget, der har plantet Dark Oak. Er det Fawzing, der... Det er Fawzing. Eller kan mig. Jeg prøver... Har du? Jeg samler lige det kunne her. Godt være mig. Jeg kunne godt forestille mig, at jeg gjorde det. Jeg samler, men det er ikke min vilje. Altså, jeg har bare sagt, at når I høster, så skal I bare plante igen efter jer. Det var ikke nogen træer derude. Nej, der var sådan 6 Dark Oak saplings, der var placeret sådan randomly. Så jeg ved ikke, hvad du ellers havde derude, men... Det er højst sandsynligt mig, det beklager. Det er ligesom Promise Hus. Vi kan lige tage en kigger her og se, hvad der sker herinde. Jesus, da, du har også givet den gas. Proms. Lidt. Der var meget Promise. Det er mere end i kælderen, jeg har givet den gas. Jamen, hvad fanden er det her for tårn, du har lavet her? Holy shit. Jamen, det var fordi, vi snakkede om... Det var første dag, vi var herinde, hvor vi snakkede om, fordi vi skulle op til Maja. Så kan vi bare gerne grave opad. Det var en god idé. Men så stoppede du, og så måtte jeg begynde at gå ned. Nej, du lod bare være med at connecte den. Så ville du bare lave en bro. Sådan, det er Maja. Sådan er hun. Jeg kunne ikke finde ud af, jeg vidste ikke, hvor det var henne. Maja, hun havde holdet. Sådan er det. Lige under. Ja, hun er ikke meget for det der, i hvert fald. Det er helt 100. Men der er ikke nogen, der fortalte mig det. Jo. Ja, ja. Nej, det siger hvad, Palle? Hvad skal du her nu, Palle? Igen, jeg skal bare lige lunde den. Igen? Igen, ja. Den er jo snart ødelagt, Palle. Og står et æsel her. Jeg skal nok lave ny. Palle? Hvad er det, vi skal være? Ej, nej, Palle. Nu kommer jeg til at hoppe på den. Jeg skal nok lave en ny. Jeg putter de der samlings i den, som... som nu har jeg en fuld boom med. Infinity, Unbreaking, Power 5, Flame og Punchet. Jeg kan ikke få Infinity på min fucking boom. Jeg har en Infinity-bog, men jeg kan ikke få den på. Hvis du har Mending, så er det derfor. Ja. Man kan ikke få Mending og Infinity på den samme. Det har været så sygt, som man kunne, men det kan man ikke. Skal man vælge, man vil have evig pil, eller vil have en bue, der aldrig kan gå i stykker? Jeg har valgt en bue, der ikke kan gå i stykker, men det er sådan, det gør jeg også, tror jeg. Så har jeg en fjerfarm, og så må jeg udskaffe noget, noget flint. Flint, det får man jo nemt. Hvor var din kælder? Nå, jeg skulle bare gå ned af, I guess. Så går vi ned til Promix kælder her. Hold da kæft. Jesus, mand. Du kan jo godt finde ud af at bygge Promix. Ja, stille og roligt. Alle de andre har bare sagt, at du er kæmpe retarderet idiot og sådan noget. Nej, men det er fordi, jeg vil lagt mærke til, jo mere ilt han mangler, jo mere tåget bliver han, jo federe bygger han. Promise, ligesom... hvor er Mesaen henne? Ja, hvor er Mesaen? Du er et kæmpe svin!
Han har fundet en Mesa. Åh, Promic, den vil han gerne sælge lokationen på, garanteret. Hvad, det er godt lavet. Den bliver dyr. Hvad, hvor dyr snakker vi? En Mending-bog, eller hvad? Ja, hvad for en Mesa har du fundet? Jeg har sådan en omgang Thorns. Thorns, easy, altså. Men Mending, jeg har en Mending-bog lige her. Hvad er det? Hvad er det, du har der? Det er en Mending-bog. Hvad er det? Det er en bog udelukkende med Mending. Hvad? Hvor er det? Kan du godt tænke dig sådan en her? Nej. Nej, har Brian den bog dernede nu? Ja, han har... Nej, den ligger... Nej, nej. Oh, nej. Nej, ikke noget. Hvor gik sådan? Proms. Hvor er han? Hvor er han? Han har sin fucking Mending-bog med. Hvad er han af? Den lille asknald. Ja, den hopper ikke på to gange i træk, du din lille abkat. Og det var også for Søren, da. Og så er det Søren, da. Nej. Nå, jeg skal på opdagelse, jeg skal ud og finde den der mesa-biome. Det må blive i en anden episode, I ser, at jeg er derude, fordi nu skal jeg til at smutte. Fordi jeg kan ikke sådan noget ved at slå mig ellers, så logge af sådan like nu-ish. Inden. Jeg kan sælge dig noget, Brian. Jeg kan sælge dig det, han sagde over Skype. Den lå 7.000 blocks væk. Hva? 9,5. Den information kan jeg sælge dig. Jeg skulle nok ikke have sagt ja, det først. Det var måske dumt, at vi sagde det. Nej, men jeg har... Altså, jeg kan også bare gøre sådan, at jeg skriver /seed. Og så går jeg ind, og så... Så finder jeg bare det på et map, ikke? Seed generator virker ikke. Jo, gør det så. Tusind tak, fordi I så med på den her video, folkens. Det var en sand fornøjelse at få lov til at lave det her til jer. Og Gucci Booby og Palby og Promse i nogle skønne mennesker. Og Maja Musen, hun er også lidt. Ikke så meget. Alt. Extreme. Lille smule. Jeg holder jo af dig. Ja, det siger du. Jeg ved godt, det ikke passer. Hvad for nemlig sætning off? Peace.